prøver vi at regne den her ind. Okay, så F er false, og K er true. Og så tænker jeg, at vi skal have lavet programmeringsafleveringen. Det er til vores dataprojekt. Der sker ting også her. De instruktorer, vi har haft før, de har jo været alle sammen virkelig gode. Ja. Så det var en revision. Hvor matematik egentlig dukker op. Jeg så faktisk meget matematisk forklaring på, hvorfor tankstationer altid ligger ved siden af hinanden. Jeg synes, det er lidt tricky det der. Ja. Har jeg noget? Vil du spørge om, eller er det fint? Nej, jeg synes, det er meget vigtigt. Vi brancher på X2. Det havde været fint. Vi brancher på X1 i stedet for. Vi får det på 3.